brake test ham. Bare bremse op. Nå, han kører så... Ja. Nej. Din fucking idiot. Hvor er I egentlig henne? Nu kan du kraften mere. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Fortsæt den. Jalla. Vi var ude og lave stunts i går. Det er kødt. Jamen hun skulle vist op på arbejde. Ja. Ej, hun er kastet. Perfekt. Hvad sker der, Shibab? Ej, Josef! Hvad sker der, man? Sebastian til tjeneste, man? Ej, Shibab, sådan en fed video, alle. Hej, Josef. Hvor det tjer, jo! Wallah, jeg troede, det var Marcela, man. Okay. Ja. Jalla, hyggeligt. Slap af, Ronaldo. Ej. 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 Ud af bilen. Der er det jo. Nej. Nej, det er upræst. Nej. Hvorfor da? Jeg håber, at du bandlyser ham på det værksted her nu til jer. Fuck, jeg hager Dan.